Nå. Fire søde piger har givet mig 3 habaneros chilier på Skanderborg. Og så skal vi da lige prøve at lave en chili Claus. Og vi har sådan en sød fyr her, som der er i 3 at vælge imellem. Det er habaneros og habaneros. Så hvilken en vælger du, Frederik? Ingen af dem. Vi vasker den lige. Og så skærer vi lige enden af her. Og så deler vi den i 2. To stykker. Hvad vil du have, unge Sandring? Jeg skal fandme have det med mindst kerner, det kan jeg godt sige dig. Jamen, så er det ned, så skal vi smage på skidtet. Husk at tykke godt. Skål. Kom. Smag. Ja. Jeg er lidt stærk. Jeg kan godt mærke, at det kommer ind i svælget. Det brænder godt ind bagved. Jeg synes satme også, det brænder. Ret meget. Det giver lidt mundvand og lidt vand i øjnene. Og jeg savler også helt vildt. Det løber ud. Men den smagte egentlig godt fra starten af. Og nu er der bare den der brændende fornemmelse. Men der er ingen hikken. Nej, det ved jeg sgu heller ikke lige. Så stærk er den altså heller ikke. Den kan godt anbefales til en mild chili con carne. Ej, for satan. Jeg skal satme ikke chili con carne det her. Men den er ikke så slem. Jo, den er sgu så. Den gør ondt. Den brænder godt. Den gør ondt. Den brænder ikke bare. Chili Claus han siger, at det her det ikke er en chili, man skal spise om aftenen. Det er en morgenchili. Fordi den kan vist mærkes hele natten. Det må vi jo så se. Ja, tak for lort. Og jeg tror nok, at vi snart skal ud og have en kop mælk. Mit mundvand, det render i hvert fald. Men skål, nu har vi prøvet habanero